Velkommen til præsentationen af en løsning, der styrker dig som investeringsrådgiver i effektivt at håndtere alle dine kunders porteføljer gennem korrektioner og bear markets. Som investeringsrådgiver er rolige aktiemarkeder lette at navigere i. Men når tidevandet vender, og markederne falder og bliver til korrektioner eller bear markets, begynder udfordringerne for alvor. Der opstår konstant udfordringer på aktiemarkedet, og kunderne oplever at være i drawdowns på over 10% i 40% af tiden, og endnu værre, drawdowns på over 20% i 25% af tiden. Når aktiemarkedet er under pres, stresser kunderne og forventer, at du som investeringsrådgiver hjælper dem med at håndtere risikoen. At håndtere risiko for alle dine kunder på én gang kan hurtigt blive en uoverkommelig opgave. Det fører ofte til frustration, både for dig og dine kunder, og i nogle tilfælde til, at kunder forlader dig, fordi de oplever manglende service, når markedet er under pres, og du ganske enkelt ikke kan nå dem alle. Men hvad nu, hvis der fandtes en løsning, som automatisk håndterer risikoen og sikrer, at dine kunders porteføljer løbende er tilpasset markedet? En løsning, der samtidig automatisk informerer kunderne, hver gang risikoniveauet ændres. Vi præsenterer AlphaCura 050-100, en modelbaseret, børsnoteret dynamisk aktivallokeringsfond, der bygger på OECD's ledende indikator, CLI og VIX-kurven. Fonden kan fungere som en automatisk og effektiv risikoregulator i eksisterende investeringsporteføljer eller anvendes som et selvstændigt investeringsprodukt. Ved lav risiko i aktiemarkedet er allokeringen i AlphaCura 100% til aktier. Ved medium risiko er allokeringen 50% til aktier og 50% til obligationer. Og ved høj risiko i aktiemarkedet er allokeringen 0% til aktier og 100% til obligationer. AlphaCura leverer ikke blot fremragende resultater i backtests. Som investeringsrådgiver får du samtidig en markant fordel i fondens evne til automatisk at tilpasse risikoen i dine kunders porteføljer gennem overvægt og undervægt af aktier. Den tilhørende iPhone eller Android-app holder dine kunder opdateret via notifikationer. Det mindsker dit stressniveau og frigiver tid, som du i stedet kan bruge på at udnytte de muligheder, markedskorrektioner og bear markets kan give dine kunder. Styrk din rådgivning med vores dynamiske aktivallokeringsfond AlphaCura. Kontakt os og hør, hvordan du kan løfte din kundeservice og risikohåndtering, især når aktiemarkederne er under pres. Tak for din opmærksomhed.